Ja, 10, så vil vi gerne have en statusrapport. 10. Klokken den er omkring 6, og vi vil gerne have en statusrapport. Tidsplads arbejder ikke så meget mere. 10. Tis, vi vil gerne have en statusrapport. Vågn nu op, mand. Højere. Tis, vi vil gerne have en statusrapport. Mathias. Du vil gerne have en statusrapport, Mathias. Er det helt væk, med? Mathias, en statusrapport. Bring lige til ham, Mathias, du vandt. Statusrapport, Mathias. Jeg døde jo, som mor er springt, ikke? Hun er pisse nervøs. Kan vi ikke give statusrapport nu? Hvad? Og vi er ude herfra.